vil gerne skabe et hus i Næstved, hvor der er et alternativ til de ungdomstilbud, der ellers er. Det vil sige konventionelle fritidsklubber, det vil sige et alternativ til skoler, til ungdomsundervisning, altså hold til tilmelding. Og der kom vi hurtigt frem til, okay, det var et sted, hvor du ikke skulle tilmelde dig, hvor du kunne komme, når det passede dig. Og at vi gør det efter strategien, de opsøger os, vi opsøger dem. Og det, som jeg så meget sådan, har lagt meget vægt på start af, at de selv skulle skabe noget ud af ingenting. Altså jeg synes, det her, der er mest markant ved det her, det er muligheden for selv at definere det på en eller anden måde. Og selv, selv sætte dagsorden i det. Det man rykker ikke ind i en eller anden færdig pakke, eller hvad man skal sige. Så på den måde, så er det ikke så institutionaliseret, eller sådan, for at bruge et fint ord. Rummene er her til det. Altså, der er nogle rammer her, som gør, at man kan udvikle sig. Og man kan møde en masse andre mennesker, der kan opstå fællesskab og symbiose, man kan lære hinanden, ikke? Ja, der kommer man, og så er man sammen med dem, der er her. Og der er altid vi må tage del i alt det her, hvis vi ville, og det var for fedt, at vi kunne gøre, hvad vi havde lyst til, fordi at der var ingen grænse. Det var vores hus, ja. Det som det var rimelig hurtigt blev klart, det var, at det var vigtigt at få nogle gode personer, nogle såkaldte sådan ambassadører inden for døren, som der ligesom kunne tage ansvar og trække på nogle gode folk. Og gode folk, der mener jeg folk, som der har egentlig ressourcestærke på den ene eller den anden måde. Det vil sige ressourcestærke i den form, at de kan tænke selv, at de gerne vil projektet. Men jeg synes helt klart, det var det vildeste, at man bare havde så meget plads at lege med, og så mange muligheder. Både med, at vi nu har fået lavet værksted og køkken og alt sådan noget shit. Altså, at vi bare har så meget plads at lege på. Altså, så det er sådan lidt, så laver vi noget mad sammen, hygger, spiller noget musik. Her den anden dag lavede Mark noget videofremvisning og sådan. Altså, så der sker bare sådan en masse lidt familiære ting, men det bliver sådan... Det bliver lidt en familie, og det bliver sådan, man trækker på hinanden på en helt afsindig fed måde. Jeg kan da allerede mærke det sådan, at efter at være kommet herop og ligesom mødt alle de andre mennesker, der er her, så har man også fået nogle flere interesser inden for alt muligt forskelligt. Altså, man har lige pludselig fået nogle egenskaber inden for sådan lydteknik for mit vedkommende blandt andet. Nu ved jeg lidt om, hvordan jeg sådan styrer en mixer, og jeg kan de der basale ting sådan, og det er bare sådan udviklende. Lige pludselig befinder man sig bare i en social arena, hvor man ikke havde forestillet sig, at man ville være, måske for et stykke tid siden. Devotion. Next thing I know, all these... Det er også interessant at se, at folk bare mødes igen. Om de er, vi har sagt det 1000 gange, om de kommer fra Mellemøsten, eller om de kommer fra højre eller venstre, eller om de er sorte eller hvide eller brune, så kan de bare mødes omkring sådan et arrangement her. Ingen taler andet end bare det samme sprog. Jeg vil ikke lave indretningen. Jeg vil ikke stå for at præge huset som sådan. Men mere gør det muligt, at hvis de kommer med nogle idéer, at vi så rykker på dem ret hurtigt. Og det resulterer, at når de kommer, skal vi ikke have nogle gamle sofaer? Jo, vi skal kan så gå ned og kigge i en genbrugsbutik. Så fik de selv lov til at så kom tilbage og fortælle mig, hvad det er, og så kom vi ned og køber det. Vi er også heldige at få fat i en fyr, der har sit eget mørkekammer. Og så var han hernede, og han kiggede på vores ting og var sådan, I mangler bare det, og I mangler bare det der, og I mangler det der. Og så har vi aftalt ting i København, hvor han bor, og forhandlet de ting. Og så tager dem lidt tilbage her til sammen med ham, og så viser han os processen, og så skulle det gerne flyder det vel derfra. Altså det der mørkekammer var nok blevet sat on hold for evigt, hvis ikke det var jeg. Ja. Og komme herned, og der må så være jer til også at presse på, ikke? Ja, for det godt. Her til at starte med har det været sådan helt bevidst, at vi ikke har lavet store fester eller andre ting,
fordi det er så meget kulturforbrugerorienteret, hvor jeg hellere vil have, at man er kulturbrugere, der selv skaber det. Og så har det vist sig også, at de bedste arrangementer, vi har haft, der har været, hvor at brugere, unge, har været dybt engagerede og inviteret deres venner. Det var faktisk noget, jeg havde tænkt på det i længere tid, men det var bare mere det der med at finde et sted, hvor det kunne blive koldt. Og så var det her jo en meget oplagt sted og chance for det. Og så spurgte jeg bare, har I lyst til at være med? Og så, der var virkelig mange, der synes, det blev fedt. Og sådan. Så mig og 3 andre piger, det var ligesom vores projekt. Ja, der startede lidt med, at vi snakkede om, at rent praktisk, hvad vi skulle bruge, brugere og noget musik, og plakater og invitere folk på Facebook. Og så satte vi en dato. Hvis I møder modstand nogle steder, så kan vi være ledet, hvor at vi kan muliggøre jeres idéer. Sådan, så når man siger, at vi kunne godt tænke os en tømmerflåde nede i havnen, men det må vi ikke. Og så er det sådan garanteret rigtigt, at det må du ikke som privatperson, og du får nok ikke særlig meget medhold, og det kan være rigtig svært at argumentere for. Men hvis du går ind over en ungdomsskole og gør det til et aktivt ungeprojekt, så er det meget større sandsynlighed for, at du faktisk får lov til det.